Og 11, 2 sæds, F16 har de. Og så er de to, dem har de afleveret tilbage igen. De har som to, de der pipestræler lavet. Det der pipestræl virus, det er så et forkert navn. Nej, den hedder pipestræl virus. Ikke hvile, hviles. Men det er så okay, det er så en landing. Dem må de aflevere tilbage igen. Fordi det flyver kun en time eller sådan. Det er så dem, der skal forsvare Danmark mod russerne. Med de der T-17 fly, så kan de jo så bruge de der T-17 fly til at skræmme russerne. De der T-17 skolefly, så kan de dykke ned mod deres krigsskib, så de bliver bange og vender om i deres T-17 fly. Og så kan de tro dem over radioen. Dette er dansk T-17 fly. Vil I venligst lade være med at flyve ind i Danmark, Rusland? This is the Danish Air Force T-70 Squadron. Please leave Danish sea territories. Det der, men lad os komme tilbage til... nej, lad os lige få lukket... fik jeg åbent noget der? Det der. Kulusuk. Nej, fik åbnet... den der er på Danmark. Skal selvfølgelig købe sådan nogle her. Skal selvfølgelig købe... skal ikke købe... de der åndssvage små Hercules. Skal købe Airbus A340 og 2-3 stykker sådan nogle C17 her. Jeg kan selvfølgelig godt have, det. Jeg kan godt have de der små Hercules til at lægge og flyve kort ture og så. Så den har jeg læst, lad os lukke den ned. Så de har lavet jet, man skal lige tjekke, men de har lavet jetmotorer i 40 år eller sådan. Nej, ikke 40, 70. De har lavet, det sådan jeg har fundet af min fly. Alle de der gamle der, der er sådan list over motor, de har lavet hernede. Så det var sådan jeg fandt alle de der gamle, så åbner de har lavet sådan en gammel en fra 1940'erne. Fra 42, de lavede sådan en. Så er der eksempler på, gider ikke åbne flere fly nu, men der er sådan en liste over eksempler på fly, den gamle motor. Jamen, det er den faktisk jeg har åbnet nu, den der dobbelte Powerjet W1. Det er den jeg har åbnet her et eller andet sted. Den er åben der. Lad den være åben. Så lad os prøve at løbe tør på strøm. Og de har så en masse gode links til, til fly, den har siddet der. Den her så ikke lige. Se, der er en, der hedder en Powerjet 2. Men det var lige for at kigge, hvad de har lavet. De har lavet det helt tilbage i 1940'erne. Så der er lavet hundredvis. Men jeg kan ikke have mere åben nu, fordi min computer vil eksplodere. Det er sådan, jeg fandt alle de der gamle. Så har de lavet den J31. Så den er kun 7,3 kN. Den anden der, den hedder 480. Altså 50 gange kraftigere. Så det er sådan en J31 på 7,3 kN. Jeg ved ikke hvad kN står for. Det er noget med trykket kN her. Se performance. Ja, den er siddet på forskellige fly. Der er så ikke lige lister på den. Så er der en J33, nej, det står her, 7,320 kN. Så jeg bliver ikke færdig med at tage noget strøm på. Så må lige, jeg bliver ikke færdig, jeg kan godt lige kigge det der igennem. Så klokken er 12 middag, så.
altså Danmark har jo næsten, de har ikke noget fly, jo. Danmark har ikke nogen som helst, de har fire ovenryg, fire F-35 fly til at dække hele Danmark der. Så de garanteret glemt at købe missiler til os. Så er det sådan nogle gamle F-16 fly fra 1980. Der er udviklet 50 år siden og sådan. Og så er det så 30 og sådan nogle Leopard 20 kampvogne, der står hen i Jylland et eller andet sted. Men så det bliver krig, så det første, så bliver Øresundsbroen, bliver sikkert sprunget i luften, og Storstrømsbroen. Og Lillestrømsbroen over til Fyn, så de slet ikke kommer over til København med deres kampvogne. Jeg ved ikke, hvad det er, om de kan flere, tror jeg ikke en helikopter kan løbe sådan en kampvogne. Så det kan godt være, at de har sådan et skib, så er de sådan en skib, der kan flytte kampvogne. Så de kan ikke få deres kampvogne fra Jylland over til København. De har ikke noget, der er ikke noget fly eller helikopter, der kan løfte dem. Og der er ikke nogen broer, for de der broer bliver sprunget i luften, hvis der bliver krig mod Rusland. Så springer russerne over de der broer i luften, det er det første, de gør. Danmark har heller ikke noget missilforsvar. Der er ikke sådan noget, ligesom Israel har det der Iron Dome missil. Der er ikke noget forsvar mod til at skyde droner ned og sådan noget. Der er ikke sådan noget drone missilsystem til at skyde droner ned. Ligesom Israel har, men vi har nogle gode helikopter. Danmark har sådan rigtig sådan gode redningshelikopter. Danmark har sådan nogle store, kæmpe redningshelikopter. Så nu er jeg lige stoppet, skal noget strøm på, jeg bliver ikke færdig.